Når I har logget ind på jeres computer første gang, eller på en af skolens computere første gang, så er der nogle ting, som I skal have gjort klar, og som I skal have forberedt for at kunne gennemføre jeres uddannelse her på Tradium. Jeg vil nu forevise, hvad det er for nogle ting, som er vigtige, for at I ikke står og kommer til at misse nogle filer eller mangle noget senere hen i jeres uddannelse. Det første, vi skal kigge på, er 365. 365 er en platform, der findes online, og hvis I går på nettet på jeres computer, så kan I enten på Google søge Microsoft 365, eller hvis I har startsiden, som jeg har her, så ligger den som genvej eller favorit heroppe på siden, og så kan I trykke på den der. I bliver mødt med en velkomst til det her 365. Jeg skal selvfølgelig lige sige acceptere til cookies heroppe, og så skal I logge på. Vigtigt er det, at I logger på med den e-mailadresse, I har fået i jeres velkomstbrev. Det vil sige, at I har et brugernavn, som er knyttet op på en skolemailadresse, og det er altså skolemailadressen, I skal bruge for at kunne logge på den her Microsoft 365. Jeg prøver at logge på. Som I kan se, så er det en Microsoft-konto. Der bliver bedt om en mail, så derfor bruger I, jeres brugernavn duer ikke, så I skal bruge det, der hedder jeres mail. Når I har skrevet jeres mail heroppe i log på, klikker I næste. Her skal I selvfølgelig skrive den adgangskode, som I har fået til jeres login, også i jeres velkomstbrev. Har I ændret jeres adgangskode, er det selvfølgelig den nye adgangskode, I selv har lavet, der gælder. Klik derefter på log på. Sig ja til at forblive logget på. Gem adgangskode vil jeg aldrig anbefale jer. Det er bedre, at I lærer jeres adgangskode at kende og kan huske den udenad. Nu er I kommet ind på Microsoft 365. Det er en online platform. Online-platformen her får man en guide til. Der kan man sige næste og læse og se, hvad det er, der foregår. Og I skal bruge den til at hente nogle apps, som vi skal bruge for at kunne komme til vores filer og for at kunne komme til at bruge de ting, som I for eksempel skal arbejde med under jeres uddannelse. Så derfor, opgaven er, gå på internettet, søg på Microsoft 365, log på med jeres skolemail som brugernavn og jeres password, som I har fået for at kunne logge på computerne. Det var det for den her video.